Her får du en demonstration af, hvordan vores pick-by-voice-system fungerer. Ønsker du at starte på en ny opgave? Ja. Test Kunde Danmark for at starte. Sig klar. Klar. Bemærk indpakkes i bobleplast for at fortsætte. Sig klar. Klar. Gang 1. Klar. I. 90. Pluk 100 styk. 100. Pluk registreret. 3. I. 2. 70. Pluk 14 styk. 14. Pluk registreret. Gang 2. Klar. I. 3. 96. Pluk 80 styk. 80. Pluk registreret. Gang 5. Klar. 4. I. 2. 98. Pluk 10,5 kilo. 10,5. 10,5 kilo, korrekt. Ja. Pluk registreret. Ikke flere linjer. Angiv emballagetype. 2. Europalle, korrekt. Ja. Angiv emballageantal. 2. Palle lukket. Label printet. Angiv tjekcifer. 11. Vil du vide mere om en effektiv og fleksibel pick-by-voice-løsning, så er du mere end velkommen til at kontakte mig.